Ja, god aften mine damer og god aften mine herrer, og rigtig hjertelig velkommen til Ishøj Party. Lokal-TV er gået indenfor i Ishøj Forsamlingshus for at overvære en af de festlige partyaftener. Men lad os begynde med noget meget lokalt, men alligevel meget, meget fjernt. Det er grønlænderbørnene fra Ellekilde i Torslunde. Hvad er Ellekilde? Ellekilde, det er Grønlands kostskole. Det ligger i Torslunde. Vi har i øjeblikket 59 unge mennesker, både drenge og piger, blandt 16-17 år. Hvor kommer de fra i Grønland? Ja, de kommer fra alle vegne, både øst og nord og syd Grønland. Er det alle grønlandske børn, der får tilbud om at komme til Danmark? Ja. Der er 4 kostskoler i Danmark, der også er der grønlandske børn. Vi skal videre i programmet. Vi har mange solister at byde på, men først skal vi hilse på Musikforeningens Tempus Orkester. Det bliver ledet af Per Langtved.
Og så skal vi til noget helt andet. Københavnsmesterne i beat 1976. Og nu vil vi spille et nummer, som vi selv har lavet. Et nummer, der hedder Dancing in the Moonlight. Ja, og så har vi en af de nye fund. Det er Michael. Han slægter faren på med hensyn til sang. Og vi har fået Københavnsmesterne til at ligge under med musik. Og hvad er du skal synge, Michael? Everybody. Everybody. Her har du en rigtig ekomikrofon. Værsgo. Everybody, everybody, everybody.
sidste gang. John, Christian, resten glemmer vi, restauratør i Ishøj Forsamlingshus. Ah, restauratør, det er ikke så meget mig, som det er min kone, fordi jeg kan jo ikke lave mad, men alligevel. Og det ser da også sådan ud. Jeg kan spise den. Du er taget fra Ølgod og til Ishøj. Hvad er årsagen til det? Og det er meget rart med lidt luftforandring, ikke? Jeg var blevet træt af alle disse der øldufte inde i København. Så var det rart at komme ud i den friske luft herude i Ishøj. Ja. Men er der slet ikke noget, du erindrer? Jo, jeg erindrer en hel del. Blandt andet et dejligt potpourri, som jeg håber, at I kære gæster, som I plejer at gøre, når vi har partyaftener her i forsamlingshuset, synger med. Og det bliver et potpourri af alle de gode gamle. Værsgo, drenge! Dengang jeg kun var så stor som så, var der en ting, jeg kunne ej forstå. Alle de drenge, jeg så på min vej, ville så gerne knus elske mig. Større jeg bliver, forstand jeg fik. Nu var jeg blevet en yndig strik. Alle de sang nu så sødt til mig. Syng nu jeg, syng med mig. Kom så! Og huske teksten på. Heldigvis så sidder der en mand heroppe. Han kan huske lidt af den. Lad os så høre. I min kolde i Frankrig regne fald over egne og skjulte land og stad. Bare
mig frem og tilbage. Du smilte til min hjertens kær. Det var som jeg da så den første gang. Kun troede jeg, god aften måne min ven. Nu er jeg her. I ring og di, det var i kongens hær. Hødigt ned for dig. Men hød af sinden bøjede sig bedrøvet. Den første dag jeg mødte dem i mig. Det var i kongens have. Den første dag mødte dem i mig. Min kære, din kære, med ud i Spanien. De danser folke så let på to. Alton og Talmonde og Kastanjen. Ja, han skulle ud efter. Tralala, han skulle ud efter øl. Åh, Amalan, se du har kartofler, gulde rødder i vand. Åh, Amalan, vi synger Julia. Du klart søl, min ven. Daisy, Daisy, vær nu min lille ven. Min dejligste lille tulle, nu skal du i din lulle. Og lille pløk og drømme sødt, og min dejligste Daisy ven. Til pissen, når skoven bliver rigtig grøn, så skal vi derud være en gårdmand søn. Og så skal vi feste og danse i græn. Det gør nu alle her til land. Kom så! Bakkens Hvile har vi lånt en mangeårig kending, Alice Jackson. Ja, så er der nogen, der siger, at det har været kvindeår sidste år. Jo, altså,
Jeg kan jo bare ikke forstå. Jeg kan jo bare ikke forstå, hvorfor det kun har været sidste år. Jeg synes jo, det skal blive ved med at være kvindeår. Nå, så har jeg en lille sang med. Der er sådan et lille hip til herrene. Men tag det nu ikke så tungt, vel? For vi kan jo ikke undvære jer alligevel, vel? Nå, nu skal I bare høre, så kan I selv se. Nu slubrer jeg kaffe af hankeløs kop med træsøers vin og brød til. Mens du sejer og pimper din ugeløn op, hvis du ikke har tabt den i spil. Og dig har elsket en gang. Kan du huske den sølvsukkertang? Og det blomstrede stil, som du smagede selv, da jeg bød dig på ris eller mang. Nu vasker jeg gulvet fra morgenen af med forgrimmede øjne og klud. Mens du ligger og snurrer den udslagne dag uden sans for din rømende brud. Og dig har elsket en gang. Kan du huske, da klokkerne rang ved vort bryllup, da vi trådte ud i det fri, sagde stæren på kvisten og sang. Vi havde to stuer med sovedivan, som vi købte hos Brørende Dal. Ja, det er den, du nu slanger dig på hele dagen med den nye familiejournal. Og dig har jeg elsket en gang. Kan du huske, da fjeren den sprang i mit nye korset? Da jeg spiste mig mæt i det varme i Frosts restaurant. Og dig har jeg skænket min skælvende sjæl, og jeg gav dig mit legem for lyst. Men nu skuer du hellere min hæl end mig selv. Du har trådt på min ømmeste knyst. Og dig har jeg elsket en gang. Kan du huske den ampel, der hang over sengen, den skvat nede af krogen en nat? Ja, dengang havde du temperament. Har vi besøg af Danmarks jodlekonge og populært sagt kaldet Jodle Johnny. Hej, det godt dernede. Så skal vi en tur til Østrig. Med et jodelnummer, som jeg tror, I alle sammen kender. Det er et af dem, skrattetspigerne gav i gamle dage. Den hedder Sie taught me how to jodel. Sie taught me to jodel, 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 jodel. Taught me the other, the
And now I'm gonna teach you how the yodel just like me. It's easy when you're singing to go yodel-a-dee. First you take a deep breath, then it's K-O-1-2-3. Then you hear the yodel if you listen close to me. She taught me the yodel, the yodel-a-dee, the yodel-a-dee. She taught me the yodel, the yodel-a-dee, the yodel-a-dee, the and the lady did lay a I went across the Switzerland with Rodeodless B to try to learn the yodel with my Diodelotee. I climbed up a high mountain on a clear sunny day. There the yodeling galloping and eating sweet jelly. She taught me the yodel, the yodel-a-dee, the yodel-a-dee, yodel-a-dee. She taught me the yodel, the yodel-a-dee, the yodel-a-dee, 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 Tusind tak. Og det næste er et nummer, som min far har skrevet for en 18-20 år siden, og jeg håber, I kan lide det. Det hedder Tyroler Stemning. Når jeg vandrer sted over mark eller fjeld, har jeg altid min guitar og sang. Men når alt under fred kommer stemningen frem, og så jodler jeg tyrolerne sang. Hey, yodeludi, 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 edi, odudu, di, o, yodeludi. Det næste, det er en udfordring til jer alle sammen. Det er noget, der hedder Jodle Medley. Det begynder stille og roligt at køre op i tempo.
og jeg vil prøve at jottle hurtigere end I kan klappe, når vi kommer så langt. Så I er velkommen til at klappe med. Tak for start. Ivan, tak for det. Ja, og det var Jotle Johnny. Ved et af bordene hernede, tror jeg, at vi har en kending af forsamlingshuset. Ikke nok med det, men så vidt jeg ved, så kommer de også til hver gang, at der er partyaften. Og Nylander, hvad synes du om partyaften? Jeg synes, det er dejligt, men jeg kan bare ikke forstå, at ishøjerne og stranden ikke kommer. Altså, vi er faktisk aldrig så mange, som der burde forventes i forsamlingshuset. Kan det skyldes, at forsamlingshuset ikke er det, det var, da det, hvad var det, i 1909 eller sådan noget lignende, at det blev stiftet? Det vil jeg ikke påstå, men mine bedsteforældre, de købte aktier heroppe i forsamlingshuset for 10 kroner. Og de er efterhånden altså blevet til 200 kroner. Men jeg tror, forsamlingshuset er det samme i dag, hvis bare, at vi vil komme, men vi, de fleste sidder derhjemme og ser på deres fjernsyn, og ja, altså ikke lokalfjernsyn, vel? Men deres fjernsyn. Og så er der noget andet, eller også tror de ikke, de har råd til at gå i forsamlingshuset, men det har vi alle sammen. Hvis vi går op i forsamlingshuset og køber, skal vi sige, vi drikker 5 øl, så koster det 25 kroner. Det kan da ikke være for meget, og vi har det dejligt. Men hvorfor kommer de ikke ud fra stranden og det gamle ishøj? Vi burde alle sammen samle os heroppe, for her er vidunderligt, og vi har fået et dejligt værtspar, som jeg synes, altså, at det er altid. Og så bører vi videre med vores sidste solist i aften. Det er Lisi, og hun har som akkompagnement Københavnsmesterne 1976 i beat. Du får den kolde skulder af mig, og du kan få din ring med det samme. Hvis du vil have et kys, så siger jeg nej. Du får den kolde skulder.
Du er en af dem fra stranden. Hvorfor tror du, at strandborgerne ikke kommer i forsamlingshuset? Jeg tror, at det skyldes manglende kendskab til, at der i hele taget findes et forsamlingshus i Ishøj. Jeg er flyttet herud for knap 6 år siden. Jeg kom fra København. Og komme ud, vi flyttede ind ved stranden, komme ud her, opdage, at der findes 2 virkelig skønne landsbymiljøer, Ishøj og Torslund. Der ligger et lille forsamlingshus. I det her forsamlingshus, der foregår en forbistret masse gode ting, sjove ting. Der er bankospiller, der er partyaftener osv. Der er både for de gamle og for de unge. Jamen, de skal kendes mere. De mennesker, der kommer ved stranden, flytter ind i de store boligkomplekser. De lever faktisk i en betonby. De kender ikke ret meget andet end lige de enkelte mennesker, der måske bor i opgangen, måske ikke engang det. Der skal mere kendskab til, at der findes noget andet, noget virkelig godt miljø, et lille landsbymiljø, som siger os alle sammen noget. Det byder os alle sammen noget. Heroppe i Ishøj, ved siden af kommunekontoret, der ligger fritidshuset. Der foregår mange ting, spændende ting, både for unge og ældre. Der er motorcykelklub og der er diskotek, og der er hyggeaftener, hvor man har med kortspil og billiard og så videre. Jamen, hvorfor ved de mennesker nede ved stranden ikke? De ved det simpelthen ikke. Jeg har været i den heldige situation. Jeg har opsnuset det. Vi kommer her. I hvert fald mindst 1, måske 2 gange om ugen kommer vi heroppe. Fordi det er virkelig hyggeligt. Det er rart. Man træffer rare mennesker. Det er et hyggeligt miljø. Man får en god aften. Har du en løsning til, hvordan at vi kan få strandborgerne til Ishøj by? Ja, for eksempel, nu har I her i aften optaget en hel masse, hvad der foregår i forsamlingshuset. Og det nu kommer rundt til de forskellige ejendomskomplekser, og det ses i lokal-tv-udsendelserne, så vil der højst sandsynligt være nogen, der siger, nej for søren, hvad er det for noget? Eksisterer der virkelig sådan noget? Det ser da hyggeligt ud. Folk, de morer sig dernede. Det kan være, der kan trækkes til. Så skal vi have noget
Ja, der må komme lidt lokalkolorit i Sydkysten og de andre lokalaviser. Omtale, at der virkelig foregår et miljømæssigt og et folkeligt liv og leben heroppe, hvor folk de morer sig sammen. De betyder noget for hinanden. De har noget til fælles. De kan morer sig, de kan drikke en øl, og de kan hygge sig. Det trænger vi til i dag. Det er ikke bare arbejde og stress. Man skal også slappe af, og man skal hygge sig. Og hermed siger Ishøj Lokal TV tak for i aften. Tak til gæsterne. Tak til publikum. Tak til jer hjemme i stuen. Og hermed slutter Ishøj Lokal TV fra Ishøj fra Samlingshus. Smil til hinanden. Smil og gør mig glad. Smil til hinanden, lær det ud af alle. Hold at forstå det, hver dag bliver fest. Så siger vi smil til hinanden, i øst og i vest.